bange for, hvad der sker med vores hjem. Velkommen til Venedig. Også kælderen her hos Mogens Rost blev oversvømmet i aftes. Det er altså stået vand simpelthen op til jorden. Og han efterlyser også en større indsats fra kommunen. Det kunne da være dejligt at undgå det her. Flere steder i landet blev i går ramt af skybrud, som førte til oversvømmelser. Her ser vi billeder fra København, hvor gaderne flere steder stod under vand. Her blev en bil i Gentofte fanget i vandmasserne. Men kommunerne burde have gjort langt mere for at undgå oversvømmelser efter skybrud, lyder kritikken i dag fra Ingeniørforeningen. Det må være kommunerne, der tager initiativ til det, og tager fat i dem, der har med beredskab at gøre, og siger, at vi skal have gjort noget her, sådan så at vi undgår det her. Kommunernes Landsforening har dog svært ved at forstå kritikken, men erkender, at indsatsen endnu ikke er tilstrækkelig. Jeg er ret derhen af, at vi er slet ikke i mål endnu. Vi er jo i fuld gang med den her kæmpe opgave, som det er at lave forsinkelsesbassiner og alt muligt andet, som der skal til de her ekstreme hændelser. Så vi har lavet klimatilpasningsplaner, og nu er vi i gang med at føre dem ud i livet. Imens er Mogens Rost i Vejle nu ved at miste tålmodigheden. Man begynder at tænke lidt, det